Alfred Skytte. Det er jo en stor cadeau til sådan en lergrav som Pillevej. Og den er ret lang. Nej. Men det passer også det står i. Ja, det gør så i udfaldet. Og den er også, det er en, vi har brugt i revyen tidligere, hvor der også en gennemgang af byen på Samsø. Og af en eller anden grund, så kom vi til at springe Pillevej over. Men det er en båd på. Ja. Og bagefter så vil vi sammen synge den sang, som er lavet til Milevits 25 års skolejubilæum. Ja. Og når vi sunger den, så skal vi hjem via fremme nemlig i aften. Så vi har lige kørt med den forret og modret. Det er jo sådan, hør den tog på. Det er godt sige. Ja. Skal vi prøve? Ja, vi prøver. Ja. Palmborg, du kunstnerens bøj. Standarden her for kulturen var høj. Da Alfred Skytte og kunden var der, nu er de bællige og udstille her. Samsø og Samsø i grøn lille klat, ligger på tværs